jer alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi simpelthen inde i Parcels endnu en gang, og det her det er simpelthen episode 3 af det her adventure map. Og vi skal prøve at se, om vi kan komme lidt videre. Vi er nået hertil, og vi vil rigtig, rigtig gerne nå en lille smule videre. Så vi skal simpelthen have 3 af de her Parcels blocks, eller hvad det nu er, de hedder, for at komme videre til næste level. Så, der er en krab her. Wow, okay. Hvad skete der lige her? Jeg synes ikke, der skete så meget. Der er noget herover. Hvad kan vi, tør vi hoppe hernede? Det ved jeg ikke, om vi tør. Lad os prøve at grave herop til at starte med. Okay. Det her, det er et meget, meget mærkeligt map, synes jeg. Der sker ikke så meget i det. Der var en der. Okay, så har vi en. Wow. Okay. Fair nok. Er der noget herop? Der er en kiste uden noget. Ej. Træls, der er en med her. Der var endnu en af dem her. Okay. Og så må der vel være noget hernede, er der ikke det? Jeg kan virkelig ikke se noget overhovedet, og jeg vil helst ikke drukne. Er der noget derinde? Det ser ud til, at der er noget derinde. Og der drukner jeg ikke, hvis jeg går derned. Der er noget her. Der er rent faktisk noget her. Okay, lad os prøve. Lad os prøve at kravle her op og se. Der var en knap der. Okay, jeg får et chok hver gang. Oh my god. Har jeg været her? Jeg har været her. Okay, men vi har simpelthen ikke været herude. Så det prøver vi lige. Ej, nu har jeg det her autojump på igen. Det er hver gang, jeg logger ind i 1.10, så kommer det altid på. Det er virkelig træls. Kan vi få noget heroppe? Jeg tror ikke, vi skal derop. Der må vel være noget herude i den her have her. Men, oj. Vi fandt den. Okay, vi har fundet 3 nu. Perfekt. Jamen, så er det her map jo allerede klaret. Det var da meget godt. Så skal vi bare lige tilbage. Det var den herovre, og så var det her. Perfekt. Ej, hvor lækkert, hva'? Sådan der. Næste map. Oj. Hvor åbnede døren så han? Er den åbnet herover? Ja, den er her. Den er her. Okay, jeg skulle lige se. Okay. Nej. Mystiske korridor. Okay. Nu begyndte musikken også. Jeg ved ikke, om det er lidt for højt. Lad mig lige se. Okay, den er fin nok, er den ikke? Det burde den være. Okay. Mystisk korridor. Let's go. Kan vi komme ud på en eller anden måde? Det tror jeg ikke. Hvor skal vi hen? Der er noget glas. Oh my god, jeg fik et chok. What? Glas er smadret nu. Nej, det er meget højt det her. Nej. Må jeg ikke komme ud på en eller anden måde? Jeg vil ikke være en del af det her mere. Jeg vil hjem. Der er nogen her. Hvad skal jeg gøre? Der er nogle lamper, som ikke lyser. Der er nogen, som lyser. Kan jeg komme ud herfra? Jeg vil ud. Lad mig komme ud. Nej, det er rigtig uhyggeligt. Jeg fik virkelig et chok lige før. Ej, der er altså også en dør her. Kan man ikke komme ud igennem den? Hvad i alverden skal jeg gøre? Jeg skal gøre noget med det her tv her. Fordi, prøv at se, de andre lamper, det lyser under hver tv. Men hvad kan jeg gøre? Skal jeg have fjernet alle dem her, eller hvad skal jeg gøre? Nej, det tror jeg ikke lige. Det var måske ikke det, jeg skulle. Oh my god. Hvad kan jeg gøre? Skal jeg finde en knap her? Et eller andet sted? Tror I, der er sådan en? Hvis jeg nu fjerner alt det her. Hvis jeg nu fjerner dem alle. Nu prøver jeg lige at fjerne den. Jeg tror ikke, det gør den store forskel. I og med, at man ikke rigtig kan detect entities, måske. Fordi at det her... Oj! Jeg hørte noget. Hvad skete der? Okay, det kan godt være, at jeg ikke hørte noget alligevel. Oh my god, hvad er det, jeg skal? Nej, der skete noget. Okay, det virkede. Lol, det troede jeg ikke, man kunne. Oh my god, jeg fik virkelig et chok. Hold da helt op, det var da godt nok det største chok, jeg nogensinde har fået. Wow. Kan jeg komme igennem? Nej, jeg kan ikke rigtig komme igennem nogen steder. Okay, det her det er noget fancy musik. Det er bare sådan noget rigtig hygge musik. Juhu. Jeg tror, jeg skal lave noget en form for parkour måske. Ja, og så kommer jeg herop. Der var en i hvert fald. Det var meget godt. Ej, jeg skal bruge 4. Nej. Oh my god. 2. Der er en herover også. 3. Jeg mangler den sidste. Come on. Hvor kan den sidste være? Kan den være inde i huset her bagved? Der er en knap. Så åbner dør. Okay. Ja, jeg ved godt, den er åbnet. Er der noget herinde? Jeg ved også, døren her indtil den er åbnet. Men der var... Kan jeg ikke...
Nå, sådan der. Okay, vi har 4 nu. Perfekt. Så kan vi også komme videre for den her. Oh my god, jeg er stadig i chok over den der anden en. Hvad? Hvor? Hvor er den der åbnet henne? Åh oh, nej, nu er jeg forvirret. Er der noget herom? Det er der ingen gang. Hvor er døren ud? Hallo? Er den herinde? Nej, det er den ikke. Hvor i alverden gemmer den sig henne? Åh, oh, den er herover, den er herover. Okay, jeg blev lige helt forvirret. Så, hvad sker der herinde? You can hear me, and I tell you that you won't escape until some time. Du kan høre mig, og jeg vil fortælle dig, at du ikke kan undslippe indtil om noget tid. Okay, Forgotten Walls, glemte vægge, eller glemte mure. Fordi det er nogle ret store vægge, vil jeg sige. Okay, er der noget hernede i vandet, inden vi lige hurtigt går videre? Der er noget herover, er der ikke det? Ja, jeg havde det lidt på fornemmelsen. Man skulle nemlig lige tjekke alle krogene. Og så ville det være lidt mærkeligt, hvis der var endnu en her. I sådan, ja, der er ikke nogen der. Der var i hvert fald en derovre. Vi kan løbe herind. Der er ikke noget der. Der er noget nedenunder. Jeg kunne godt se den. Der er en knap. Åbner den her? Ja, det gjorde den. Okay. Perfekt. Ej, er det sådan en labyrint, vi er ude i? Ej, nej. Og jeg kan ikke se noget, fordi det er højt græs. Ej, jeg ved ikke helt, hvad det her det gør ved kvaliteten på en YouTube-video. Men nu må vi se. Ej, var det uhyggeligt. Jeg kan ikke lide det her map. Og så er jeg på en måde, så er jeg også virkelig bare fascineret af det. Jeg synes, det er ret spændende. Okay, jeg kan ikke se noget overhovedet. Jeg skal derind på en eller anden måde. Kan jeg ikke komme det? Nej, så skal jeg oven på den her labyrint-dims. Hvordan gør jeg lige det? Nu skal jeg lige så tænke mig om. Kan jeg komme herind og gøre noget? Der var en knap et eller andet sted. Men hvad var det, den gjorde, den knap? Var det noget herover jeg kunne? Hvad gjorde knappen? Hvad kan jeg bruge den knap til? Jeg ved det virkelig ikke. Vi må ud og lede. Vi må simpelthen ud i labyrinten og lede. Det kan også være, at vi skulle løbe tilbage til huset, venligt. Det kan være, der er noget herinde. Nej, det ser ikke sådan ud. Det må være herude. Jeg kan virkelig bare ikke... Er der sket noget deroppe? Kan jeg komme derop på en eller anden måde? Jeg tror det ikke. Men jeg må vel skulle lidt eller andet. Kan jeg komme herind? Åh, vent lidt her, der kan jeg se noget. Fordi der er der en lav græsblok. Jeg kan godt se, at der er en kiste derinde. Men hvordan kommer jeg derop? Hvordan kommer jeg derind? Altså, jeg kunne jo... Men jeg kan heller ikke smadre noget. Det er svært, det her. Det var en af de svære. Nu er jeg en lille smule forvirret, nemlig. Jeg kan ikke løbe... Vent lidt. Oj! Nej. Altså, jeg vil rigtig gerne derind, men hvordan gør jeg det? Jeg har 2. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal placere dem endnu. Eller, hvor jeg skal ligesom sætte de her henne. Nu kommer jeg over til en væg. Jeg kan ikke komme igennem, desværre. Kan jeg gøre noget andet? Er der ikke et eller andet smart ting, som jeg kan gøre? Kan jeg løbe... jeg er jo dum. Jeg kan kravle op ad den her stige nu, efter jeg trykker på den knap der. Perfekt. Okay, jamen så kan jeg jo komme over til labyrinten og hente den, der var derovre. Jeg kan også komme ud her, kan jeg ikke? Det kan jeg ikke engang. Hvorfor kan jeg ikke komme derud? Jeg kan komme ud herover, tror jeg. Så kan jeg komme herned. Okay, fair nok. Så er vi ude i en lille parkourbane her, kan jeg se. Eller det er i hvert fald meget lille parkourbane. Sådan der. Og vi skal også lige over til... hvor mange har vi? Vi har 3 nu. Vi skal have 4. Hvad gør vi så nu? Den sidste, den var jo over ved... jeg kunne jo se kisten over ved labyrinten. Så jeg tænker måske, vi skal derover igen. Jeg ved bare ikke lige, hvordan vi kommer der ned og får den. Jeg tror, kan vi hoppe over? Vi kan jo hoppe ned her. Nej. Sådan fik vi den. Sådan der. Og så hopper vi ud igen. Og så har vi jo sådan set klaret den. Okay, perfekt. Nice, så kan vi endelig komme videre. Og jeg skal også lige huske at sige, at jeg ved faktisk ikke, om I kan høre det på mig, men jeg er en lille smule hæs. Jeg har en lille smule ondt i halsen, og det er fordi, at jeg... jeg ved ikke, altså min mor, hun har ligget syg i en uge nu eller sådan noget, og jeg tror, at hun måske har smittet mig en lille smule. Men det er ikke særlig sådan voldsomt, som I nok også kan høre, fordi at jeg synes selv, at...
Altså det gør lidt ondt i halsen at snakke og lave videoer, men jeg nyder det, og jeg kunne slet ikke se mig selv sådan stoppe med at lave videoer, bare fordi at jeg er en lille smule småsløg. Men man kan nok ikke høre det så voldsomt. Jeg gør meget for ligesom at skjule det. I told you that I would take care of this alone. Okay. Men det var i hvert fald det, jeg bare lige ville sige. At jeg er en lille smule småsløg, og jeg har lidt ondt i halsen. Men det stopper mig ikke for at lave videoer. Og nu er vi simpelthen ved den her bane. Der mangler vi også 4. Så vi skal simpelthen... vi skal prøve lige at... Okay, der kommer vi aldrig op igen. Skal vi prøve at hoppe... Er der dybt til bunden af vandet? Det er der faktisk lidt. Kan vi hoppe op i dem her? Ja, okay. Hvad må vi skal? Hvad er alle de her ting? Okay, vi prøver at kravle op på den her jordbank her. Der må vel være noget. Der er ikke noget nede i vandet. Jeg kunne ikke se noget. Okay, der er i hvert fald 3 heroppe. Det tegner vel på, at der må være noget heroppe. Kan vi hoppe op på den der? Nej, det kunne vi ikke. Oj, der var noget der. Der var den. Der var første parcel. Vi kan ikke komme op på, på broen på den måde der. Hvad med over på den anden side? Ej, der må der være noget nede i vandet, må der ikke det? Noget under her? Nej, vi skal lige holde det her noget luft. Der er ikke noget herinde, vel? Inden under her. Nej, det ser ikke sådan ud. Okay. Jamen, jeg kigger bare lige alle kroge lige nu. Fordi at det har jeg fundet af, at det er rimelig vigtigt. Der må være noget dernede. Der er nogle sten her. Vi må lige ned og kigge. Jeg kan ikke forstå, hvorfor skulle der være sten uden at være noget. Det kan godt være, der er bare det. Nå, lad os prøve at se. Vi kan komme herop i hvert fald. Kan vi ikke det? Eller er det bare sådan... Øj, der er en der. Okay. Men vi kan ikke komme op på en eller anden måde. Det tror jeg ikke. Der er noget vand der. Kan vi komme op af vandet et sted? Vi kommer op af vandet her, kan I? Okay, der er også en kiste derinde. Hør. Sådan der. Vi mangler kun en, og den må så være oppe på broen, hvis jeg ikke er helt dum. Vi kan godt komme op derovre. Kan vi ikke? Hør. Kan vi komme op her? Jo, det kunne vi godt. Det kan vi godt. Okay. Perfekt. Jamen, så må den sidste vel være heroppe et andet sted. Men hvor? Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke sådan rigtig se noget. Noget sted den skulle... Øj, der var den. Der var den. Okay, hov. Vi skal lige derop. Sådan der. Okay, så har vi simpelthen 4. Vi hopper ned i vandet. Joho, 360. Let's go. Og så har vi klaret det her map også. Jeg synes, vi har klaret rigtig, rigtig mange maps i det her. Der er ikke så mange, jeg er gået stå i. Så det er rigtig godt, faktisk. Boom. Hvor åbnede den? Den åbnede deroppe. Så skal vi herop. Se, det var det, vi skulle bruge træet til. Det var at komme videre, eller barken til. Okay. Åh, hey, nej. The humans. This is just a matter of time. You can't make me problems for long. Åh, nej. Buried mines. Okay. Okay. Så må vi lige se, hvad det går ud på. Der er en masse miner. Der er en kiste i den her. Der var ikke noget i. Hvad med den her? Hallo? Kan jeg? Sådan der. Hvad hvis du skubber den ind? Ja, jeg så godt den der detector rail. Jeg aner bare ikke lige, hvad den gjorde. Der er noget deroppe. Fandt den første. Så lækkert. Okay, vi skal bruge 4 igen. Vi har allerede 1. Så vi mangler 3. Vi mangler 3. Ikke nogen. Der var 1. Okay, vi kan ikke skubbe den længere ind. Nej. Nej, nu sad jeg fast. Okay. Vi er frie igen. Der er 1 der. 2. Og 3. Ej, den var nem. Den var virkelig, virkelig nem. Okay, fair nok. Jamen, så har vi jo også allerede klaret den. Hold da helt op. Det går jo vildt stærkt, det her. Kan vi lige... Bum! Hvor er udgangen henne? Vi skal lige finde den. Der kom vi ind, gør vi ikke? Eller hvad? Jo, der kom vi ind. Okay. Så udgangen, den må vel være... Er den heroppe? Nej. Jeg skal altså lige finde udgangen. Det kan ikke passe, det her. Vi har jo vundet, så... Vi kan bare ikke rigtig komme ud nu. Er den dernede, har jeg været? Der var den. Der var udgang. Bam! Sådan der. Okay. Did I tell you that I'm not crazy? So, install. Hvad? Training zone? Hvad er det her for noget? Åh nej. Hvad skal vi nu? Ej. Kan jeg ikke komme ud der? Jeg kunne ikke komme ud. Ej, vi skulle simpelthen hernede ved det her vand. Okay. Okay, det her, det må vi altså også lige prøve at klare sig. Ej, der er mange kister. Okay.
Og tænk nu, den er sikkert, der er sikkert ikke engang en inde, sådan, en af dem her. Jeg tvivler. Der må være noget, nej, dem kan vi ikke åbne. Hov, jeg bliver ved med at trykke escape. Dem kan vi ikke åbne. Okay. Der er en der. Ja, ja, der var en. Okay. Sådan der, så langt så godt. Kan vi komme op på de her træer her? Hvad hvis vi lige er lidt snedige her? Hov, nej, nej, nej. Kom. Sådan der. Og hvad så herinde? Er der noget herinde? Kan vi noget? Vi kommer aldrig ud igen, gør vi? Jo, det kan vi godt. Okay, vi kigger lige hurtigt. Der må vel være noget herinde. Er der ikke det? Hvad skete der? Der var noget, der skete derovre. Kan jeg lige få lov til at komme ud? Skete der noget? Der var noget her. Var det dem her? Vi kan i hvert fald komme herind. Så vi kan også lige tage et kig herinde. Der er en masse døre. Okay, det ved jeg ikke lige. Hvad sker der for alt det? Vi hiver lige alle dem her ned. Kan jeg lige få lov til det? Jeg ved ikke, om det vil hjælpe noget. Jeg tror det måske. Sådan der. Skete der noget? Der skete ingenting. Okay, der er ikke noget herinde. Kan vi komme oven på den? Okay, nu er jeg forvirret. Vi har altså kun én. Kan vi komme op her? Der er en derop. Nej! Ej, hvad laver jeg? Vi kan godt lige komme derop, kan vi ikke? Eller hvad? Okay, det kræver nogle vilde parkour skills, det her, tror jeg. Ellers så skal vi måske prøve at komme herop. Nej. Kan vi komme der? Der kan vi ikke hoppe op. Okay, lad mig se. Vi skal i hvert fald op på den der, op på den her. Så derop, og så... Nej, okay. Jeg ved ikke engang, om det er det her, man skal. Om man skal op på den her. Sådan der, og så op på den der. Det kan man jo ikke. Nå, vi kan bare tage den her. Oh my god, jeg er dum. Jeg er rigtig dum. Okay. Så vi har to nu. Det er mere end en. Men det er langt fra nok. Nu skal jeg tænke mig om. Der må da være noget over ved dem. Nej, den der har vi taget. To. Tre. Hvorfor har jeg så kun to? Har jeg placeret nogen af dem? Nej, har jeg. Hallo? Havde jeg ikke tre? Jeg fik... Nej, jeg fik ikke engang en herovre, gjorde jeg? Jo, jeg fik en herinde. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg trykkede på en knap. Åh, det er det. Okay. Men hvad gjorde den knap så? Noget nede i nogle af de her huller her. Det tror jeg ikke. Men hvad gør det her? Hvorfor kan jeg hoppe herop? Det kan jeg så ikke. Hvorfor kan jeg komme op på det her træ her? Der må være en grund til det. Eller er der noget nede i vandet? Et eller andet. Der var en der. Ej, okay. Så der var faktisk en lige for næsen af mig, da jeg startede. Fair nok. Jamen, så mangler vi kun en. Så mangler vi kun en. Og jeg skulle altså tro, at der var noget inde i det her hus her. Men det er der virkelig bare ikke. Der er intet herinde. Det forstår jeg bare ikke. Hvorfor vil man lave et helt hus uden noget herinde? Det giver ingen mening i mit hoved. Nå, vi kan i hvert fald placere den her så. Men vi mangler stadig en. Kan det være, at den knap der, den har... gjort, så der ligger noget inde i en af dem her. Nej. Det gjorde den så ikke. Åh, vent lidt. Der er en derinde, men den kan jeg ikke åbne. Men det kan heller ikke være den, kan det? Øj, der er noget vand herovre. Her har jeg ikke været. Er der noget herinde? Hallo? Er der noget? Nej, det er der måske ikke. Jeg tror lige, jeg går i mit tænke-mode, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Ej, jeg er blind. Der er en kiste herinde. Oh my god. Den var bare gemt derinde hele tiden. Åh, altså. Og jeg har bare let rundt her i 10 minutter eller sådan noget, og så har jeg kigget i alle de her kister sådan flere gange, og så... Og så ser jeg den her. Oh my god, okay. Men jeg har i hvert fald klaret det nu. Så, vi kan endelig komme videre. Okay. Nu skal vi se, hvor åbnede den henne? Hvor åbnede den? Vi kom ind der, så vi gætter på, at vi vil komme ud i det andet hjørne. Eller er jeg helt dum? Det kunne også være, at vi kunne komme ud herinde. Åh, så det var det, vi skulle bruge huset til. Det var simpelthen udvejen. Okay. What? Hvad i alverden er det her for en mærkelig map?
Okay, unit det... sent back. Destruction finished. Destruction? Vil de ødelægge os? Nej, nej. What? Prøv lige at se det her map. Der er bare knap over det hele. Okay, det tror jeg, at vi må vente med til næste episode. I hvert fald, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Husk at subscribe, hvis du ikke har gjort det i forvejen. Og ja, så må I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej!